Hej folkens, og velkommen til endnu en episode af Tech med Robin Kaja. I tænker nok, Robin, hvor fuck er du henne nu? Du er helt vildt langt væk fra, hvor du var. Så hvorfor er du lige pludselig havnet hernede? Ja, efter jeg var færdig med sidste episode, manglede jeg rigtig mange ressourcer. Jeg havde næsten ikke mere kover og alt sådan noget der. Så jeg tænkte, hvorfor går jeg ikke lige ned og tjekker ned til Crorysen, som I kan se over lige derovre, der er Crory-marked. Og så begyndte jeg faktisk bare at mine lidt, så jeg har gået og minet en masse, og også taget alle de ting, som Croyne missede. Og I kan faktisk se, at jeg har faktisk fået en del. Nu undrer jeg sådan over, hvorfor jeg ikke bruger min pickaxe, men den er næsten i stykker, så jeg skal lige have den repareret. Men jeg har fået en dejlig masse loot, hvis I ser her. Jeg har sådan en hel taske fyldt med ting nu, så jeg har fået rigtig mange nice ting. Og så er der også en anden ting, jeg har fundet. I kan nok høre, der er en masse edderkopper. Jeg har fundet en edderkop-dungeon. Hvilket egentlig er meget nice, fordi jeg mangler... Jeg kan godt bruge nogle, have nogle spider-eyes. Ikke fordi jeg skal bruge dem til noget lige nu, men de kunne være nice at have. Hvad har vi så her i? Vi har noget jern. Nogle spande kan vi vel godt bruge. Sadel og Logic Matrix, dem har vi. Shiny Ingot. Hvad med den der? Knockback 2. Tja. Og selve spawneren her lader vi så være. Og lad være med at dræbe den, fordi jamen, den kan vi jo ligesom bruge. Den er jo helt fin. Så vi markerer den lige som... Edderkoppe spawner. Så laver vi den bare sådan en sort farve. Og så gør vi lige sådan, så vi ikke skal sidde og se på den som standard, sådan der. Men det jeg så egentlig gjorde, det var, at jeg faktisk gik bare rundt hernede bagefter, fordi jeg lige skulle tage de ting, som Croyne havde misset, og så begyndte jeg bare at komme til at mine en del. Så I har nok lige set, hvor meget jeg egentlig har minet, så jeg har taget rigtig mange ressourcer med, som vi kan bruge til vores atomreaktor osv. Jeg har godt nok ikke så meget kover med, og det er faktisk en ting, vi mangler ret meget. Det er sådan lidt noget poop. At jeg mangler det. Jeg kan ikke lige huske, hvor meget kover har jeg fået med. Ja, kun 34, ikke? Og det er ikke så meget kover. Det kunne sgu godt blive lidt bedre. Men lige nu, der er min pickaxe her, der er næsten smadret. Jeg har også gået rigtig meget rundt hernede. Jeg kan se, at der er rigtig mange af det årsne, der er blevet minet af mig. Så jeg tror, vi smutter tilbage til basen en tur. Og får for eksempel repareret min pickaxe. Og får... prøv at se herned. Hvorfor skal den tease mig, hvis nogen steder? Så kommer der sådan noget her bagefter. Og der har vi også nogle shards. Det kan vi godt bruge. Okay, skal vi lige... den der skal vi gerne lige have med mig. Den vil jeg gerne beholde. Især når der er så mange. Wish shards. Så det er lidt ærgerligt, at jeg ikke har en... jeg har ikke en fortune pickaxe lige nu. Eller jo, jeg har det, men den går i stykker, hvis jeg bruger den mere. Okay, prøv at se, hvor meget ting der er hernede. Fuck, og så sidder jeg bare og... ikke har en fortune pickaxe. Piss. Okay, det... Okay, måske skal jeg lige sætte et punkt her, så kan jeg komme herned igen. Gennem boot down her. Så er vi tilbage til huset. Så kan vi lige fikse en pickaxe. Den der ore skulle faktisk ikke med ind. Det var et uheld. Cinnabar ore og det. Det kan vi lige tage med. Så rører det ikke med ud, selvfølgelig. Det eneste, har jeg lavet polarized
Har jeg lært den at lave den? Nej, det har jeg ikke. Uran kan jeg selvfølgelig bare prøve i, for det kan den lave selv. Så skal vi lige reparere min pickaxe. 28. Det er fint nok. Nu skal vi ellers bare lige ned her og få smidt nogle af vores ting i her. For eksempel alt jernet. Prøver vi. Så, ikke blyd, det skulle ikke med. Det røg ikke med, vel? Pis, hvis det gjorde det. Wow. Rolig, MSN. Lige 2 sekunder. Lad mig lige fikse det her færdigt. Så har vi jern. Og så har vi det meste. Så er der altså bare alle de her andre, som der bare skal smides over i. Vi fandt dejlig mange ting. Og alle croyner er så fjernet, fordi de var alle sammen færdige. Så de står ikke længere derovre, og dem har jeg med mig, så vi kan stille dem et nyt sted. Og jeg har overvejet at sætte en af dem ned i nether, fordi det kunne være et godt sted at lægge dem. Lad os lige prøve vores uran ind i kompressoren, og så lige 2 sekunder, folkens. Så. Nu har vi en del ekstra ressourcer og så videre. Og vi skal lige se her. Hvor ligger... Hvor blev så det der bly der? Fordi problemet er, lige snart blyet kommer i, så kan det ikke virke længere. Men nu går det dejligt hurtigt. Jeg skal lige se... jeg har lavet en del reinforced stone. Og vi skal også lave det, der hedder en reactor connector. Det er isoleret kabel, advanced alloy og en frequency transmitter. Derudover skal vi også have... skal de huske, vi skal bruge isoleret kabel. Vi skal bare 64 af dem. Det kommer vi til at bruge alligevel. Og så skal vi bruge noget rubber. Og ja, den bliver lidt dyr, fordi det skal være 4 gange isoleret. Det bruger ret meget. Så du kan faktisk godt. Okay, så vi skal bruge 7 mere af dem. Så er vi klar med vores kabler. Vi har godt nok ikke brug for at lave så mange. Okay, sådan her. Bare så kan vi så godt lave dem, fordi de skal alle sammen være 4 gange isoleret anyway. Jeg burde så meget lære den at lave det ud af sticky resin i stedet for. Lige se, når vi har det. Det var ikke noget, vi kunne gøre. Vi kunne fik... Jo, det kan vi sådan der. Shit, vi har meget UU matter nu. Hvor har vi extractoren? Hvor er ikke den? Jo, det er den der. Eller vi gør lige noget andet. Vi tager alt det her sticky resin af. Så lige lægger noget ind i boksen. Så smider vi det ned i extractoren hernede. Så kan det gå rigtig dejligt hurtigt. Så kommer der rubber. Så skal vi lige lave vores reactor connector. Og pointen med dem er, at de kan gå igennem vægge. Eller det er lidt som reinforced stone. De er explosion proof. Så de burde gerne beskytte det hele. Så vi skal have advanced alloy. Der har vi ikke noget af. Nu skal vi lige fikse 4 af. Så skal vi have frequency transmitteren. Det er sådan her. Og kobberkabel. Og så var der de 4 gange isoleret. Der var redstone.
meget kopper har vi overhovedet? Oh. Kun 33? Nå, den er nok ikke færdig med det endnu, men nå, var det ikke sådan? Åh ja, det var Advanced Alloy, selvfølgelig. Sådan der, så har vi en reactor connector. Og den skal så op i toppen. Jeg kan lige gå og lægge nogle af tingene. Vi kan også godt begynde at lægge nogle af de her klodser efterhånden derovre. Så vil vi bare være med at fylde noget på. Ja, vi har stone brick med og sådan noget. Ellers så er forbindelsen jo ret god nu, fordi vi har fået lagt mere wireless extender på. Okay, så har vi klodsen. Nu skal jeg lige huske noget, for jeg mener faktisk, der er en måde at få netværkstingene over trådløst. Ellers er det kun i en ny version af det, som jeg desværre ikke kan få, fordi det er den gamle version af Minecraft. Det er jo 1,4,7 det her. Det er jo en ældre version efterhånden. Nu skal vi smadre den her. Det var sådan her, ikke? 1, 2, 3, 4, 5. Perfekt. Så skal vi bare lige gøre sådan her. Jeg tror ikke, det er nok endnu, de her klodser, by the way. Så også godt, vi kan få lavet lidt flere. Men det begynder da at ligne noget. Skal vi se, har vi... Ja, vi kan lige præcis adgang her. Laver lige nogle crafting tables, og vi får lige lidt mere refined, eller reinforced stone, fordi det tror jeg, vi kommer til at bruge. Så har vi to døre, der er reinforced os. Hvordan åbner vi så dem? Er det så en... Er der et redstone-signal, som skal have en... Er det ude af cobblestone, vi kan lave dem? Nope, det er normal sten. Okay, så nok lige laver en til, så læg. Okay, og så skal vi have en indenfor her også. Det bliver sådan helt kompliceret for at kunne komme ind i reaktoren, må man godt nok sige. Ah! Sådan helt sikkerheds det her, sådan nej. Okay, problemet er, nu kan jeg så ikke gå op. Så må der bare være sådan en del her, hvor det skal... Så må jeg bare blive nødt til at skulle... Sådan der, det er fint nok. Sikkerhed først, sikkerhed først, sikkerhed først. Så vi ikke springer hele lortet i luften. Vi skal lige også noget mere end reinforced stone. Og så mener jeg, at der var en metode til at kunne koble det her netværk sammen på trådløst, uden at jeg skal hen og... Ellers er det kun i de nyere... Tror jeg desværre det er. Nå. Fordi så er det kun i, hvis du har de nye versioner. Så vi skal køre et kabel op herind. Og der har jeg tænkt mig, at det kabel her. Det skal køre op i midten af det her. Så der kører et kabel op fra midten af. Og det er jo lige her. Er det ikke midten nogenlunde? Det er nemlig også fra midten af, at vores reaktor skal... lige i midten, at den skal ligge.
Og så skal der egentlig bare herfra. Nå, heldigt nok. Så skal vi køre kablet herfra hele vejen over. Det var jeg ret heldig med det der. Jeg havde ikke glemt, den stod på explosive, fordi det sad jeg og testede noget med, imens I ikke så på. Så fuck, jeg kunne lige springe hele lortet i luften. Inklusive mig selv. Hey, det går da meget fint. Det lige får en masse kover, som jeg mangler. Det bliver et langt kabel. Må man godt nok sige. Heldigvis så er der ikke noget tab i de kabler der, så de kan blive så lange, som du har lyst til, vist. Nu er vi ved at nærme os et sted, hvor vi kan koble kablet på, er vi ikke? Er vi så langt nede? Oh. Selvfølgelig smadrer jeg døren, ikke? Altså. Okay, er jeg gået til siden på noget tidspunkt her? Åh, okay. Så skal jeg lige lidt længere henad. Hvorfor fuck finder jeg så meget kover lige pludselig? Det her ser mere rigtigt ud. Okay, her har vi et kabel, vi kan sætte det hele på. Så skal vi bare have et ordentligt langt et. Så vi tager de 64 indtil videre. Det hænger sammen godt. Nice, nice, nice. Kover, kover. Nu kan jeg se, hvorfor jeg har lavet en del af det, fordi der går meget kabel til. Det er faktisk næsten lige præcis nok. Skal lige herud, så har vi det. Så skal vi lige have de sidste ME-kabler. Og så har vi den der reaktor-connector. Og så vil jeg gerne lige have mine HV-kabler også. Det er ikke noget fisk at gå igennem sådan her, fordi at lige om lidt, der er jo ikke, ligesom ikke lukket til endnu. Så skal jeg også smadre et hul i perfekt center også. Spille blokke det her. Men anyway. Så skal vi. Ja, det er perfekt center der. Så skal vi have den der oppe. Det bliver næsten nemmere at gøre det heroppe fra. Hvis vi kigger heroppe, så er det der. 1, 2, 3, 4. Den her, det er perfekt center. Så det her, at strømkablet fra reaktoren kommer op. Ja, okay, det var perfekt center, så det ville noget, ikke? Det er jo slet ikke langt væk. Sådan der. Det der, det er centret. Heldigvis ødelægger vi ikke blokkene der. Jeg var så meget ved at komme til at slippe. Ej, pis, det gjorde jeg ikke. Så. Og så det her, vi skal gøre, det vi lægger det, der hedder en reaktor-connector. Og vi skal faktisk bruge en til reaktor-connector, faktisk. Nu når jeg tænker over det. Vi skal lige have lavet lidt advanced alloy, så kan vi så lige sætte den til at lave det. Fordi selve reaktoren skal også bruge, skal jeg bruge sådan en til. Så vi skal lige lave en frequency transmitter. Sådan en her.
Så skal vi have, hvad var det nu igen, vi skulle have for at lave sådan en der? Vi skulle have Advanced Alloy, sådan der. Så var det Redstone, og det er HV-kabel, det er rigtigt. Sådan der. Så har vi en måde at køre det hele ind på. Du ser det selv lidt fucked up ud lige nu, udefra. Indenfra ser det rimelig godt ud, men det er fordi, der selvfølgelig er et rimelig stort område, hvor der ikke er noget lige nu. Måske man egentlig burde egentlig bare, altså bare lægge det der. Bare sådan, så der er et nogenlunde fladt område med gulvet. Men det ved jeg ikke. Som sagt, jeg er lidt ligeglad, hvis den eksploderer den vej der. For der er ikke noget, jeg vil blive super ked af, hvis det eksploderer. Nu ved jeg godt, stadigvæk igen, som jeg også sagde sidste gang, der er et kraftfelt rundt om reaktoren. Så teknisk set skulle en eksplosion være betydningsløs. Men se her, nu har vi det. Og lige for stadigvæk, safety first shit, så lægger vi lige noget reinforced stone rundt om her. Så, nu har vi selv kablet her. Og reaktoren skal vi så have ligget perfekt center i det her. Vi stiller den lige på den her i første omgang. Er det ikke nogenlunde perfekt center? Er det ikke det? Der er tre opad. Og der, ja, det er fint. Så skal vi lægge vores chambers på. Det ser helt farligt ud, hva'? Der er to højde. Og to højde. Perfekt. Så er det alt, som det skal være. Det er fordi, der skal nemlig bare jeg skal nemlig bare bruge et, der hedder en import bus, jo. Og for at kunne blive ved med at tilføre nedkøling. Og det gør vi ved den her coolant injector. Så hvis vi tilføjer en import eller en export bus der, så behøver vi faktisk ikke at bruge netværket herinde mere end det. I selve kuglen her. Der kommer til at blive brugt op i toppen, hvor vi skal lave lapis lazuli automatisk. Så her har vi vores coolant injector, og den kan så sørge for at proppe det i. Skal vi have en force field core? Jeg ved ikke rigtigt, måske skal den ligge ovenpå, så vi ikke, så den ikke ligger sammen med selve kernen og det hele og sådan noget. Det er måske lidt farligt. Og så bare sørge for, at den ligger ret tæt på, så den får nogenlunde bare strøm med det samme fra reaktoren. For det mener jeg sagtens, den kan klare. Så det er mere den vej, der jeg vil lave min del, der laver ME. Så måske skal vi bare stille den her tæt på selve connectoren, hvor strømmen kommer ud. Den kan vi selvfølgelig ikke flytte så meget igen, når vi først har stillet den. Lad os lave en lille afdeling der bare har de der ting. Så det ene af kablerne, det ryger som sagt direkte over i den. Og der får vi så strøm. Og der skal vi faktisk have lidt strøm fra starten af. Jeg ved ikke lige, hvordan vi gør det. Fordi lige nu, der har vi jo ikke noget. Jeg skal lige have lidt reinforced stone. Bare lige så vi lige kan fylde det der op. Så har vi 8. Det er ikke nok af det til, at jeg lige kan fylde det her op, lige for at gøre det pænt. Jeg skal næsten lige have lavet nogle flere af de der extender. Shit, der er godt gang i den derovre. Så. Men så har vi den. Og så skal vi have proppet vores containment field projector. Og fail. Vi mangler lige en ting her. Har vi vores blanke kort, der er glemt dog inde i huset. Vi skal bruge det, der hedder et blank ARS kort. Så skal vi lige smule over her og fikse. Det er fordi den sørger for at linke dem sammen, fordi det bliver sendt trådløst. Selve force field tingen. Så hvis vi gør nu, så har vi nu. Så skulle vi gerne. Hvor fuck blev det kort af?
Det er forvirrende nogle gange, det der. Nu har vi i hvert fald et kort, der sidder sammen med. Jeg ved ikke lige, hvorfor nogle gange så slæder den kort og sådan noget. Mega åndssvagt mærkeligt shit. Okay. Så skal vi have en containment projector. Og den skal have et redstone-signal for at starte det her op. Og det er ret vigtigt, at det er tændt. Og den skal være en væk fra selve kernen for at virke. Jeg tror, hvis vi lægger den her. Link to reactor? True. Jeg tror, den er connected. Det virker nemlig ikke, det der ordentligt. Jeg ved ikke, hvorfor den... Skal jeg kunne fortælle, om den er linket til en kerne? Og det kan jeg se herover. Så den virker. Den siger link projectors 1. Så der er en eller anden grund. Der virker det ikke helt ordentligt, men du kan se, det er rigtigt nok. Jeg ved stadig ikke, hvad vi gør med strøm til den, fordi lige nu har den jo ikke noget. Den skal have noget strøm. Vi kunne selvfølgelig bare, hvis vi har nogle generatorer eller sådan noget, vi lige kan smække på derovre. Det kunne måske være en idé lige at gøre... Åh, jeg har faktisk fået sådan en frequency card, men der er altså ikke brug for mere, for nu har jeg det, jeg skal bruge. Lige by the way. Okay, jeg har fået uran. Ellers har jeg ikke brugt det. Hvad er det nu, vi skal have fat i? Vi har vores thermal monitor, vi har det. Og... Hvad mangler vi nu igen? Ja, vi skulle have reaktor med. Eller bare nogle generatorer, så vi lige kan generere noget strøm på den anden side. Vi kunne også overføre det trådløst. Nu skal I bare se her. Vi skal have en BC consumer. Der skal bare have en Stirling engine. Det tror jeg allerede, jeg har en af. Og så var det jo guld rundt om sådan her. Så har vi en BC consumer. Så skal vi bruge en energy bridge til. Det er en diamond, gold og det. Diamonds! Så skal vi have glas. Nå, der er næsten, der er faktisk brugt det hele af. Ah! Oh. Derfor. Så er der et skuld, så har vi en energy bridge. Og så laver vi bare en... jeg ved ikke, hvad vi laver. Vi laver en MV producer, eller vi laver en LV producer. Vi tror bare, vi tager en MV, fordi de er forholdsvis alligevel billige at lave. Så skal lige lave sådan en machine block her. Så skal vi have vores isolerede guldkabel. Har vi det? Der har vi ikke. Skal vi have noget rubber? Så har vi vores transformer, og så skal vi lægge, så skal vi bare lige lægge guld rundt om den. Sådan der. Jeg undrer nok godt, hvorfor fuck jeg laver det her, men der får I at se. Phase conductive, og så skal vi have et, eller bare et golden. Og lidt glasfiber. Mangler vi noget der? Åh, vi kan egentlig godt lægge det her inde i nu. Det venter vi lige med. Til vi er klar med det hele. Så vi skal lige fylde lidt strøm på den her, så den bare har lidt arbejde med. Og det gør vi så ved, at vi sætter vores BC consumer, vores energy bridge, vores MV producer her. Så sætter vi en glasfiber imellem, så den kan lave strøm. Og så giver vi den ellers bare strøm herfra. Så kan vi se, nu kan vi begynde at fylde den op. Og den skal gerne fyldes godt op. Så der er rigeligt med energi derinde, så vi ikke løber tør. Og da der kommer en hinde rundt om selve tingen, så lægger vi lige en connector til, og så connector. Så nu er det sat sammen, det hele. Og
se den her får strøm. Så vi kan faktisk godt teste det der. Hvis vi gør sådan noget. Hvis lige sørge for, at vi lige får signal. Jeg burde næsten lige extend det lidt mere, så vi kan få lidt... Så vi kan få signal lidt tættere på. Men hvis vi tager sådan en lever her. Sætter på den her. Jeg kan se, nu kommer der sådan en, et kraftfelt rundt om. Åh, fuck, hvordan fanden får jeg fjernet det igen? Du kan se, det kan ikke smadres. Så... Tada! Bortset fra, at jeg ikke kan komme ind i det. Slå det fra igen. Pis også, så bliver det så smadret her. Men det virker. Det virker ret godt. Så kan vi måske lige fikse det med noget red alloy i stedet for. Hvad hvis vi... kan det lade sig gøre herfra? Nej, den vil ikke... Jeg undrer mig egentlig over, hvis nu jeg gør sådan her. Og lige ligger den... Like... Her i stedet for. Om det så virker ordentligt. Så hvis vi lægger den her, så kan vi nemlig bruge det, der hedder wireless redstone, til at styre det. Men lige nu gør vi lige sådan her. Kan det virke det? Yes, det gør det. Og så er der ellers bare... så er der kraftfelt rundt om den, og så kan du se, at vi kan gå rundt om den og sådan noget. Men selve ting er... Vi kan også sætte den til at vandkøle, så kommer der vand rundt om. Nej, ja, det virker bare slet ikke til noget, fordi i den her version af Tekken er det egentlig ligegyldigt. Men det er egentlig sådan, at nice, der ligger vand rundt om. Så. Vi kan se, hvor meget varme den må have og sådan noget. Og den skal have noget lapis lazuli, så vi skal lige... Okay, ved du hvad? Vi lige gør. Vi gør lige sådan her. Quartz og redstone. Var det ikke sådan noget? Eller husker jeg forkert nu? Åh, oh, der har vi. Vi laver lige... Okay, fuck det. Vi laver så mange, som jeg har sat den til, at den kan køre med. Så er vi bare... Så er der bare fuld knald på den her wireless extender. Så... Og så minder du om, hvis vi skal lave det her wireless redstone, så vi kan styre det. Så skal vi lave en obsidian stick og en wireless transceiver. Okay, obsidian sticks, det var nemt. Rether pearl? Oh shit, det er avanceret shit. En receiver. Okay, det er ikke så avanceret, det er fordi, så kan vi nemlig... fjernstyrer det, sådan, så vi kan stå op ovenpå i den og fikse det. Så måske skal vi lige lave det her, så kan vi altid fikse det. Så vi skal lige have lavet en obsidian stick. Så skal vi have lavet en rether pearl. Det er ender pearl, glowstone og redstone. Jeg fikser lige en del ender pearls, så vi skal lige vel bruge dem, sikkert. En rether pearl, det var glowstone og redstone. Og redstone tager bare 4 styk, så har vi i hvert fald det. Fordi det der, ja, den skal også bruge det. Så har vi 2 af dem. Så skal vi have noget stone. Var det ikke det? Jo, så kan vi få en stone ball. Hvordan kan vi lave en wireless... Eller sådan en dish. Så skal vi have en obsidian stick mere. Åh oh ja, det var ikke sådan her. Så skal vi have de der... Stone wafers. Har vi sådan nogle længere? De er ikke... Er det ikke for... Nej, vi har faktisk nogle af dem længere.
Dem troede jeg ellers, vi havde brugt for flere tusind episoder siden. Så sådan her. Det er en wireless transceiver, og så skal vi have en wireless receiver. Og det kan så sende trådløst til hinanden, de der to der. Så hvis vi lige smutter herned. Har jeg også... Nå ja, nu er det så lige meget, vi har det med, fordi nu kan den bare fikse det derovre. Ups. Jetpacken, skal de oplades. Så kan vi nemlig fikse noget heroppe, så den kan køre. Og strøm, den er helt fyldt. Så behøver vi ikke det her længere. Så. Ups. Man vender sig lidt for hurtigt til, man har jetpack hele tiden, hva'? Okay, det her skal vi ikke have. Det er noget junk. Men derimod, så kan vi gerne have det sådan, så vi har en wireless receiver her. Den vender den forkerte vej. Som stadig vender den forkerte vej. Hvad er der med den at vende den forkerte vej? Er det fordi, jeg skal gøre sådan her? Nå, det er det. Så skal jeg, den køre bare på frequency 1. Så burde vi kunne gå herop, og det kan vi altid flytte senere selvfølgelig. Så vi kan lige gå herop og stille den. Sætter vi også den på frequency 1. Og hvis vi så giver den et redstone signal. Burde vores kraftfelt være tændt lige nu? Yes, og det er det også. Så nu kan vi tænde og slukke for kraftfeltet. Trådløst. Det eneste, vi så også godt kunne bruge på en måde, det var måske en måde at... slukke for generatoren trådløst. Bortset fra, at vi bruger det, der hedder en thermal monitor. Så... altså selve... det eneste, det er meget... jeg tror, det bliver meget svært at klemme... en tænd- og sluk-løsning ind. Uden at skulle bruge alt muligt redstone shit. Fuck. Altså i hvert fald en ting er sikkert. Vi skal have det, der hedder en thermal monitor på. Den er fucking vigtig. Det den gør, det er, at den kan fortælle, hvor meget strøm der er. Og, eller hvor meget varme der er. Og så kan man sige, når den går over det her niveau, så sluk. Så det er vores et og alt. Hvis vi ikke har den, så dør vi. Nu ved jeg ikke, om vi kommer nok ikke til at skulle bruge. Så se, lige snart en atomreaktor får red, eller et redstone signal, begynder den at køre. Så lige så længe at den der er på, så kører den faktisk. Så lige nu, der kører generatoren, hvis ikke det er, fordi der faktisk ikke er noget i den, den kan bruge til noget som helst. Jeg lavede en import, det var en export, jeg skulle bruge. Så vi skal lige have noget... Så fylder den op med lapis. Vi kan egentlig bare fylde den helt op. Og så skal den lige have... move single items koster ikke craft. Så nu vil den altid sørge for, at der er lapis lazuli. Ellers så crafter den det for os. Og jeg ved egentlig ikke rigtigt, om det er høvsende måde at slukke det på, fordi jeg kommer vel til teknisk set til at bruge al strømmen, vi får ud af den her. Så ellers så skal vi i hvert fald også lige have lavet nogle MFSU'er, som vi kan, og nogle HV-transformer, fordi der kommer for høj strøm igennem det her, til vi kan bruge det. Vi kan så se, den bruger ret, den kraftfeltet bruger sin strøm ved at den er tændt. Så skal vi så bruge en teknisk en HV-transformer, fordi vi ved aldrig, om der kommer
Eller jeg ved ikke rigtig, hvad vi får brug for lige nu. Fordi lige snart vi får det, der hedder EV, Extreme Voltage, jamen så kan vi ikke længere bruge det der. Men vi kan jo lige... Det der skulle gerne kunne køre op af sig selv. Og... Vi skal i hvert fald have nogle af de her MFSU. Og det er en MFV. Alt det er svært. Prøv at tænke, alt det er bare ikke det værd, jeg sidder og laver det her. Det vil blive nice, men... Jeg tvivler sgu på, at det er meget bedre end det, jeg har nu. Der var to machine blocks her. Så skal vi fixe nogle... Energy crystals. Så skal vi have machine block. Så har vi to MFV'er. Og de skal så opgraderes med Laboratron Crystals. Shit. Så skal vi lige have nogle diamond. Vi skal bruge 6 til hver, det vil sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nu er jeg faktisk for mange. Og så skal vi bruge Lapis og Electronic Circuit. Det vil sige, vi har 3, og vi kan bruge faktisk 12 af dem der. 22. Vi skal faktisk bruge flere endnu af dem. Dammit. Hvad mangler den? Vi løber tør for kover. Fuck. Lige nu har vi jo ikke nogen med... det kan faktisk godt være, at vi ikke er løbet tør for kover. Vi er ikke løbet tør for kover. Yay! Bare den her, der hedder jammet, for det havde jeg glemt alt om. Jeg kan lige smide det her i. Vi kan altid hente det derovre. Kan vi ikke lige stoppe guldet? Kan vi ikke lige få fat i noget kover i stedet for? Ja, dejligt. Det var koveret, jeg gerne ville have. Så er der kover igen. Er det ellers ved at blive skabt igen? Det er de. Og det er de her Laboratron Crystals, vi laver lige nu. Det var egentlig spild af tid, spild af energi, det der. Så skal vi have vores Energy Crystal. Og vi skal have en Lapis Lazuli. Okay, hvor mange har vi nu? En til. Så har vi nok af dem. Og det skal så ligge sådan her. Vi skal have en Vance Machine Block også. Det ligger dem her op. Det kan være MFV'erne i. Vi skal have to Advanced Circuits mere. Så skal vi også have lavet nogle Advanced Alloy. 4 stykker af dem. Vi skal have lavet... Vi har allerede nok Carbon Plates. Fuck det. Og så skal vi have to machine blocks. Hold da kæft, hvor laver I meget. Så har vi en machine block. Så skal vi have dem. Så skal vi have advanced alloy. Perfekt. Så har vi den del klar. Vores advanced circuit skulle også være klar. Det er de. Vores MFV'er er der. Og vores Laboratron Crystals. Så, to MF-sur.
Og nu når vi lige vil have lavet dem, kan vi så godt lige sørge for, at vi har en HV-transformer i tilfælde af, at den begynder at... jeg mener godt, du kan proppe noget, der er mindre i. Men bare lige i tilfælde af, at den begynder at spytte HV ud. Eller EV, Extreme Voltage. Jamen, så er vi fucked. Fordi så boller vi vores... så kommer det hele til at gå galt. Og så eksploderer vores MF-fissur, og det har jeg sgu ikke lyst til, for de er dyre. Kom så, bliv færdig. Godt. Har vi en energy crystal? Det har vi lige præcis endnu. Og så har vi så også en lille electronic circuit. Næh, det kan vi lige lave. Ups. Sådan der. Bare lige for en sikkerheds skyld, fordi jeg har sgu ikke lyst til det hele. Det lige pludselig eksploderer derovre. Jeg ved så ikke, hvilken vej skal strømmen gå. Skal det være den vej derovre? For det, det er fordi, det, hvis du lægger det ind i... Nå ja, den blev jo sabbet. Hvis du lægger det ind i output-siden, det er fordi... Der er jo en output-side, den er lige der. Hvis du lægger den ind i der, så bliver det lavet om den modsatte vej. Det vil sige, at i stedet for at det bliver lavet fra MV til HV, så bliver det lavet om fra EV til M til HV. Så det betyder så, at nu kan jeg faktisk lave lige så kraftig strøm, som jeg har lyst til for reaktoren, uden at skulle være bange for, at mine MFSU'er de lige siger zap. Så ved jeg ikke, hvilken vej vi smider dem her. Smider vi dem den der vej? Så at strømmen ryger den vej, eller sender vi strømmen den vej henad. Vi kan selvfølgelig også tage den vej. Jeg tror, jeg næsten er pænere. Det gjorde jeg bare fucking ikke. Det havde jeg selvfølgelig glemt alt om, at man ikke måtte gøre det der. Så electronic circuit. Så skal vi lige have vores gold igen. Ah, jeg hader at komme til at gøre det der. Det er pissirriterende. Kan vi ikke lægge rubber på og få et eller andet her? Nej, det kan vi ikke. Så laver vi sådan et sæt her. Nej, ikke dem der. Dem vil jeg ikke have så mange af. Jeg vil gerne bare have noget mere rubber. Okay, machine-blocken, det her. Det er egentlig underligt, hvordan der kan være så mange ressourcer, der går spildt. Bare fordi du kommer til at gøre én ting forkert. Især fordi nu kan jeg også rumme den der snak, det ser også godt ud, ikke? Sådan. Så er det min overvejet at gøre sådan, så det der ligger ind i et rum for sig selv på en måde. Og det her, der ryger der så den anden strøm ud. Og hvis jeg skal have, så kan jeg så lægge flere på, hvis jeg gerne vil have med mere strøm ud af det. Er det ikke sådan, man gør? Nej, det var ikke sådan. Sådan der. Så. Så kan jeg nemlig altid lige tilføje en ekstra... HV-transformer lige her. Så nu burde, når reaktoren begynder, så burde den at blive fyldt op i de to der. Og så vil jeg egentlig gerne flytte min mass fabricator herover, eller lave en ny en. Men indtil videre kan vi jo bare lige prøve at tænde den og se, om der kommer det hele, som det skal. Bare lige, så vi kan afslutte episoden her på en nice måde med faktisk at have udrettet noget godt. Så vi skal have vores... ændre lige den der, så den ikke er tændt. Så vi skal lige have vores uranceller. Så den to tager vi. Så skal vi have vores LZH'er. Vi skal have vores... bare vores vents. Så kan vi lægge dem i. Og der kan vi gøre sådan her. De skal bare sørge for, at der ligger de her rundt om dem. Så er de glade.
Og dem her ligger vi lige over i hjørnet, så kan de nemlig trække varme ud i tilfælde af, at det skulle gå noget galt. Så vi har urancellerne, vi har LZH, kondensaterne, der kommer masser af lapis lazuli til. Og ja, så er det ellers bare... Sådan her, nu burde den faktisk lave strøm. Og ja, jeg ved godt, at det faktisk lige nu... Den laver 129 EU på kun to af de her. Så det er så 8 uran, den arbejder med lige nu. Så kan vi lige tjekke, om der kommer noget op her. Se, den er allerede i gang med at fylde strøm på. Og så kan vi aktivere kraftfeltet. Så! Så er det hele i gang. Og den der, den sørger sig for, at den automatisk slukker den i tilfælde, at den skulle begynde at få varme. Så hvis nu begynder at lave varme, jamen så slukker den med det samme. Så vi skal ikke være bange egentlig så meget for eksplosion, fordi den der skal nok sørge for det. Men i tilfælde, at det nu skulle fail, så har vi jo lavet sådan et nice rum, og det ser fedt ud. Det var 159 EU per tick. Så det ser jo godt ud. Det fungerer i hvert fald, og vi får faktisk en del strøm her. Strøm, hvilket jeg faktisk rigtig gerne vil kunne overføre via en Energy Tesseract til Quarry og så videre. Men ja, nu kommer der dejligt meget strøm her. Vi burde egentlig have en transformer mere, men det er ikke så slemt. Det går meget godt. Skal vi ikke lige slukke lige for kraftfeltet her? Det værste er, når kraftfeltet slukker, så mener jeg ikke, at de der LZH'er gør det, de skal. Og blive recharged. Vi ændrer lige det her. Så tænker jeg lige, nu kan vi lige så godt, lige inden vi lutter, ikke? Så prøver vi lige en urancelle mere i, og to LZH'er. Og se, hvor meget energi vi vil kunne få. Og en urancelle holder omkring, det er vist 10.000 sekunder. Så det er ret længe. Skal vi lige have fat i sådan en til? Altså da, kom så. Der er vi den. De er så forholdsvis dyre jo, så... Prøver vi lige at køre den igen. Nu producerer den 259 EU per tick. Så den laver rigtig godt med strøm lige nu. Og det holder meget længe, som sagt. Og lige snart den er ned på 7.000, så burde den der... Jeg ved faktisk ikke, om den vil gøre det ved mindre den der tændt. Det er så en anden ting, det ved jeg ikke helt. Det eneste er lige tvivl om, har vi råd til at kunne lave et sæt mere at ligge i? Bare så der er rigtig meget med... Jeg kan gerne se, hvor meget forsvinder vores ressourcer egentlig lige på der. Okay, det forsvinder meget. Laver vi lige en quart uranium cell. Det gode er, at det er kun urancellerne, der er dyre at lave som standard af. Hvoraf selve de her LZH'er, jamen de skal laves én gang, og så virker de altid. Kan vi ikke lige få lavet den der færdig, tak? Mindre den står mangler et eller andet nu allerede. Den mangler kover. Det har jeg slet ikke mere anet om. Så kommer der ikke lige mere af det. Men ja, 259 lige nu. Det var da meget fint. Og så kan jeg godt se, hvis nu vi flyttede en mass fabricator herop, hvor meget den ville kunne lave med så meget strøm, som der kommer fra dem her af. Der burde kunne nå at fikse en del. Og der spiller vi så bare HV ud, så der har vi, kan vi sagtens bruge helt normale kabler. Jeg ved egentlig, skal vi så gå sådan her. Ah, så trækker vi strøm fra den ene af og ud i den anden. Bare sådan lidt for sjov. Jamen folkens, nu har vi noget lidt på vej.
det tror jeg. Men ellers vil jeg egentlig bare sige rigtig mange tak for at se med i den her episode af Tech It med Robin Kaja. Håber den var spændende, og håber den var dejlig interessant at sidde og se på. Det håber jeg egentlig altid. Men man ved jo aldrig, det kan jo være, at det ikke altid er lige spændende, det jeg laver. Men altså, så går det nok. Skal vi ikke lige få noget XP her? Åh, det mangler lige lidt. Brain in a jar for the fucking win. Hold kæft, hvor det nice, det der. Lige level 30 var lige sådan ding, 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 ding. Oh, ups. Jeg vidste, der var en ting, jeg havde glemt. Så, det var straks bedre. Ellers så kan I bare få lov til at sidde og se på det her nu. Og så vil jeg egentlig bare sige rigtig mange tak for jeres med, folkens. Og ja, se jer.